udsendelse. Pia vinder quizzen. Så skal der quizzes. Ja, der skal. Ja, der skal. Og Peter, jeg kan forstå, at vi kører lidt en special quiz i dag. Det kan du sige. Hvordan det? Start med velkommen til Michael. Hej, Michael. Hej. Michael, hvor ringer du fra? Jeg ringer fra en landevej, rasteplads mellem Hvidebæk og Herning. Åh, oh, der. Vi er blevet bedt om at holde ind. I er blevet bedt om at holde ind. Stærkt. Ja. Er vi tæt på Bibelbæltet der ved Hvidebæk? Nej, der ved jeg så ikke lige, hvad du snakker om. Nej, det kender jeg godt. Har vi et bibelbælte? Ja, det har vi. Det er derude omkring. Men Michael, hvad laver du på de kanter? Jamen, jeg er på hjem fra skole. Du er på hjem fra skole. Får du SU, jeg Michael? Nej. Du får ikke SU. Hvor er det, fordi du får en form for løn eller noget? Ja, nemlig løn. Det er også det bedre. Så du er ligeglad med alt det SU-snak? Det har jeg ikke hørt så meget om. Nej, præcis. Præcis. Det kan også... Det er kun du og jeg og Morten Østergaard, der går op i det. Der er ikke andre, og så lige nogle studerende, men det er det. Michael, det lyder alt sammen dejligt. Hvordan er du i geografi på en skala fra 1 til 10? Hvor 10 er hvad? Det er godt. Ja. 3-4 stykker. 4 stykker? Ja. Det er ikke så godt. Ej, det er fint. Det er rigeligt. Det er rigeligt til den her quiz. Men jeg er hammerhård til at skyde. Nå, så kører det. Skal I ikke også spørge, hvilke dyr jeg har? Nej, det er jo, ikke det lige det den her quiz. Jeg har bare drømt om den quiz så mange gange. Den her, den er bedre. Bare rolig. Du ringer bare ind, når der er dyrequiz en anden gang, Michael. Ja. Nå, hvem har vi ellers med? Ja, så skal du byde velkommen til Michael. Jamen, har vi ikke lige budt velkommen til Michael? Prøv at gøre det igen. Ja, hej. Hej, Michael. Hej. Hej. Der er simpelthen en anden Michael på linjen. Er der? Ja, det er der så i dag. Nå. Hej, Michael. Michael, hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Vejle. Du ringer fra Vejle. Der den er vi så ikke i Bibelbæltet. Den anden Michael har ikke forstået. Der er en anden Michael endnu. Det er svært. Ja, det er det sgu også. Nå, Michael fra Vejle... Jeg har fanget den. Jeg sidder ikke til den. Nej, men det er heller ikke til. Michael fra Vejle... Hvad laver du i Vejle så? Der bor jeg. Der bor du. Skønt. Ja. Går sådan på en skala fra 1 til 10. Hvor god er du til geografi? Så ligger vi måske snart på en 4. Måske en 5'er. Vi siger 4-5. Jamen altså, jeg kan mærke, det bliver en quiz ud over det usædvanlige, det her. Vi har altså Michael og Michael fra Hvidebæk og Vejle. Er I to Michaeler klar til quiz? Ja. Fuldstændig klar. Dagens by ligger meget langt fra Danmark. Cape Town. Okay! Genial. Hvidebæk! Der skyder på Hvidebæk. Der er en, der skudt på Hvidebæk, en skudt Cape Town. Det er genialt. Det har ham, der siger Cape Town. Det var mig. Ja, det var Vejle, Michael. Og til gengæld, så bliver vi nødt til at sige, at Timo er en skøn mand. Michael fra Hvidebæk. Jeg er ked af det. Det er lort. Ja, det er sgu lort. Det er ikke i orden. Det er noget møg. Ja, Michael, ring ind en anden gang. Lov mig det. Ja. Skal vi nok spørge til de dyr? Ja, gør det. Ha' en god dag. Tak lige måde. Hej. Ej, det var sgu en slagen mand, vi havde igennem der. Det var for det. Helvede. Til gengæld en kæmpe vinder. Er du sindssyg? Vi har jo ellers proklameret, at quizzen her er svær, men jeg skal da lige love for, Michael, du fik lukket den. Den sad. Jamen, jeg synes, den lå lige til højre ben. Det er sidste gang, jeg beder Mette om at lave en quiz. Den er for nem. Michael. Ja? Skal du nu være den heldige vinder af en B3 t-shirt eller Esben? Eller en tur til Syrien med enkelt billet? Er du jeg skal have en t-shirt. Du er ikke så meget til helligkrig, ja. Du er mere til påklædning. Ja, det må jeg nok erkende. Det er fint. Det er en aftale. Ja. Michael, tusind tak, fordi du ringede. Jamen, tak fordi jeg måtte være med. Selvfølgelig. Det var en fornøjelse. Ha' en skøn dag. Jeg beklager, at den ikke var så lang i dag, men det må I jo gøre om i morgen jo. Ved du hvad, det passer med musikken, så du skal ikke beklage. Det gør jeg ikke. Kan I have en god dag, så? I lige måde. Hej. Tak skal du have. Hej. Kort proces, Esben. Hold da kæft.